godt nok en lang vandrevej. Så kan jeg bedre forstå, at de har lavet sådan en øde kyst her. Jeg er måske i offline. Det må jeg må nok skifte server så. Yes. Der er sket et eller andet mystisk der. Men der er 10 minutter tilbage på Compass Call. Jeg tænkte på, at jeg alligevel gå tilbage. Så jeg kan sige farvel. Klokken er 10 i aften. Men jeg har faktisk uploadet alle filerne nu, så jeg kan faktisk starte med at uploade det her. Det kan jeg gå i gang med at uploade lige om lidt. Så. Yes. Og online. Men det var sådan lidt hektisk start, da jeg kom online i dag. Jeg havde som om, der var en masse mennesker, der ventede på mig, simpelthen bare for at plukke mig alt muligt. Det var der jo også. Så det var ikke så rart lige at komme online nu. Det var der ikke. Jeg var nok blevet kendt inden for GTA 5. Der var nogen, der havde aftalt, at de lige skulle jagte mig der.
det var ikke så rart, men jeg kan selvfølgelig altid starte en server op kun for venner på vennelisten der, men der er mange af de der job GTA's, de der delivery, og man, de skal laves på en public server, så det vil jeg lige finde ud af. Men jeg vil lige sælge en bil. Og der er lige 3-4-5 minutter, hvis en af dem de kommer online, de vil lige vil sige farvel og hej. Det ved jeg ikke. Der skete et eller andet før der. Det har noget at gøre med mit, jeg var i det her First Person View, FPV. Det var faktisk meget interessant vej, den der. Den vil jeg da gå en dag. Det kan være, jeg gør det. Jeg tror ikke, jeg gør det net. Der skal du lige gå den tur, men det vil tage rigtig lang tid. Det vil jeg lige gå og filme. Simpelthen tage en taxa til fyrtårnet og så gå derfra. Yes, der er sket der i hvert fald noget action på det her video her. Yes, jeg vil lige kigge på kortet her. Det var simpelthen, ja, der ligger fyrtårnet her. Det er simpelthen den her vandresti. Der er en lang en her, men jeg tror, at jeg kom videre op på bjerget på en eller anden måde her. Eller man skulle gå rundt her. Det kan godt være, at det var her med trucken. Yes, men det vil jeg da i hvert fald gå, den tur rundt her. Der er også en lang vandrestige her. Yes. Jeg ved ikke, hvorfor jeg går så mærkeligt. Hvorfor går den så mærkeligt nu? Det ved jeg ikke. Det er simpelthen fordi jeg trykker på control. Yes. Jeg leder efter så surfervanen, men det skal bare være sådan en rustning. Jeg tror, at de rustne, de er oppe nordpå, men det er der ikke tid, jeg skal tømme hukommelseskortet.
det. Og der er Claus Erik. Yes, jeg bliver nødt til at smule, fordi der er... Fordi hukommelseskortet er fuldt. Så yes, klokken er ikke særlig mange. Klokken er 9:15. Yes, har lige et minut. Det var mig, John Olsen, YouTuber, Monko TV. Det er Monko Gaming. Der sker lidt mere action nu. Jeg ved ikke rigtigt, om det vil virke det her, men jeg bare adder en mulig random mennesker på min friendlist. I GTA, jeg får nok lidt svært liv der, hvis jeg lige pludselig jeg har mærket friendlist på 200 random mennesker. Yes, det er GTA, det må jeg finde ud af. Og så på public server er en mulig mærkeligt. Der er rigtig mange, der spiller GTA, det gør jeg. Yes, det finder jeg ud af, hvad jeg gør, men jeg kan selvfølgelig altid gå på en lukket server kun for venner. Yes, jeg vil uploade det her, og cut.